Vi skal læse fra Johannes Evangeliet, kapitel 15, vers 1 til og med vers 11. Og det er Jesus, der taler. Jeg er det sande vintræ, og min far er vingårdsmanden. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære mere frugt. I er allerede rene på grund af det ord, jeg har talt til jer. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet, sådan kan I det heller ikke, hvis ikke I bliver i mig. Jeg er vintræet. I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig en frugt. For skilt fra mig kan I slet intet gøre. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner. Man samler den sammen og kaster dem i ilden, og de bliver brændt. Hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om, hvad I vil, og I skal få det. Derved herliggøres min far, at I bærer mig en frugt og bliver mine disciple. Som faderen har elsket mig, har også jeg elsket jer. Bliv i min kærlighed. Hvis I holder mine bud, vil I blive i min kærlighed. Ligesom jeg har holdt min fars bud og bliver i hans kærlighed. Sådan har jeg talt til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde blive fuldkommen. Far i himlen, tak for dit ord til os nu, hvor vi beder om, at det her ord må give os en dybere forståelse af, hvem du er, og din vilje med os. At vi forstår og mærker lidt mere af din kærlighed til os, og lærer os at elske, som du elsker os. Og lad ordet også sive ud i vores hænder og fødder, så vi handler på det, vi lærer. I dit navn, Jesus. Amen. Skulle der gerne komme noget herfra? Øjeblik. Sådan der. Super. Se, de her vers, som vi har lige læst, den her lignelse om vintræet og grenene, et eller andet sted tror jeg, at vi meget nemt kan forstå den et eller andet sted. Altså fornemmer, at det handler noget om, at grene er selvfølgelig en del af et træ. Og man kan godt fornemme, der er noget betydningsfuldt på færre her. Det er vigtigt, at grenene bliver på træet. Jeg tror, at det er sådan en af de der lignelser, som et eller andet sted er ret nem at fange. Når det er sagt, så er der faktisk utrolig meget dybde i lige præcis den her lignelse. Fordi der er så meget, der går forud for det her. Lad mig nævne to eksempler. Det første, det vil ikke komme gevaldig meget ind omkring, så det er bare noget, jeg nævner. Der er nogle nytestamentlige forskere, som har forsket i lige præcis Johannes Evangeliet, og de siger, at lige præcis den her lignelse fra Johannes Evangeliet 15, det er faktisk nøglen til forståelse af hele evangelieskriftet. Altså hvis vi for alvor skal forstå hele Johannes Evangeliet, så skal vi faktisk begynde her. Ikke nødvendigvis begynde med at læse her, men det er her, vi fanger den første forståelse. Fordi alt det, der kommer op til det her, som har sit centrum i lignelsen om vintræet, det handler om tiden, der kommer. Tiden er endnu ikke inde, siger Jesus igen og igen i tiden op til det, som kredser omkring Johannes 15. Tiden er endnu ikke inde. Men så når vi kommer til Johannes 15 og det, som ligger omkring der, så er det, nu er tiden inde. Det er nu, vi er derhenne, hvor vi har længtes efter at være. Og centrum, hvad er det, det handler om? Bliv i mig. Enheden mellem mennesker og Gud. Og så det kommer bagefter, det er, nu er der en ny tid. Nu sker der noget nyt. Altså, forståelsesnøglen, centrum, bliver altså vintræet, hvor det handler om, at jeg bliver et med Gud. Og vi to hører sammen. Hvad betyder det at blive et med Gud? Det er jo ikke sådan en naturreligion, hvor Gud er i alt, og alt er i Gud. Det er ikke det, det handler om. Men det handler om, at jeg er tilbage der, hvor jeg egentlig hører hjemme. Jeg blev skabt, og du blev skabt til at være fuldstændig tæt og intimt sammen med Gud. Vi hører sammen, og så kom synden ind i verden, og vi blev skilt fra hinanden. Det, som sker ved, at Jesus kom ind i verden, det er, at vi to kan være sammen igen. Gud og jeg, dig og Gud.
Så det er det, som lignelsen i hvert fald handler om. Så det er en af de der store baggrunde, som blandt andet ligger bag den her. Den anden skal vi komme lidt mere ind omkring. Og det er, at lige præcis det her billede med dem, der tror, er et vintræ, det er ikke noget, som Jesus har fundet på. Det er noget, som står igen og igen og igen i de gamle jødiske skrifter, altså i det gamle testamente. Igen og igen bliver det her billede brugt. Og det har jøderne i den grad fanget. Og de har fanget det så meget, at det hele vejen op igennem jødernes historie, har de også set det her billede som et billede på, hvem de er i forhold til Gud. At de er Guds vintræ. Se, det her, det er en mønt, som er fundet på Masada, cirka fra år 67-68 efter Kristus. Altså ganske kort tid før Jerusalem som for alvor bliver ødelagt, og jøderne bliver spredt for alle vinde. Der har vi en mønt. Og på mønten, hvad er det for noget, vi ser på mønten? Det er et blad, men ikke hvilket som helst blad. Det er et blad fra en vintræ. Hvorfor? Fordi jødernes selvforståelse er, at vi er vintræet. Vi er Guds vintræ. Vi er det særlige vintræ, som Gud har plantet. En mønt, som er fra lidt senere, fra Bar-Kokhba-opstanden, det vil sige nogle år senere. Igen, så kan vi se det endnu tydeligere. Nu kan vi se, at det er en vindrueklase, vi har på mønten. Hvorfor? Fordi at jødernes selvforståelse er, at vi er Guds vintræ. Og vi er Guds vintræ, som er tænkt til at skulle bære frugt. Og ved hvad? Hvis vi går endnu længere, noget længere frem i tiden, helt til moderne tid, så ser den første mønt i den nye stat Israel sådan der ud. Det er en shekel fra 1948. Og hvad er det, vi ser som afbildet på den her mønt? En vindrueklase. Hvorfor? Fordi selvforståelsen er stadigvæk sådan for jøderne og de israelitiske folk, at vi er Guds vintræ. Der er noget helt særligt, vi er inde omkring her. Og hvorfor betyder det så meget? Fordi at det her billede med vintræet igen og igen og igen forekommer i det gamle testamente. Og vi skal faktisk se på flere af de her steder i dag, som baggrundsforståelse af, hvordan vi skal forstå lignelsen i dag, når Jesus fortæller den. Se, og så kommer Jesus. Altså det her, det er selvforståelsen, som jøderne har. Vi er Guds vintræ. Og så kommer Jesus, og så siger han til de her jøder, jeg er det sande vintræ. Hvordan skal det forstås? Hvordan skal det forstås, når Jesus siger, at jeg er det sande vintræ? Det kan forstås på to måder. Den første måde, det er, I var en misforståelse, I var en fejl fra Guds side, Israel. Nu kommer jeg skal vise jer, hvordan det hele hænger sammen. Jeg er den ægte vare, I er den uægte vare. Altså, nu smider han Israel fra sig, og så starter han på ny med Jesus. Det er sådan en måde at forstå det på. Det er faktisk ikke det, teksten lægger op til. Jeg tror, den anden måde også er mere nærliggende. Her i sensommeren, der har jeg læst to bøger, som er skrevet af jøder, som på et tidspunkt begyndte at tro på Jesus som deres messias. Altså jøder, som fik kom til at dele den tro, som vi havde. Det var jøder, som egentlig ikke var opdraget i en forståelse af, at Jesus var den messias, de havde ventet på. Det var forholdsvis traditionelle jøder, som havde en stærk jødisk identitet. Men så på et tidspunkt, så møder de nogle mennesker, som var kristne. Og de her mennesker begynder at tale Guds ord ind i deres liv på en ny måde. Den ene af dem, Jacob Damkani, han var i USA på det tidspunkt, og der møder han en kristen fyr, som begynder at fortælle ham om Jesus. Ikke den Jesus, som Jacob Damkani havde forestillinger om eksisterede, altså sådan en anti-jødisk Jesus, sådan en antisemit, sådan en eller anden form for prænazist, som han havde forestillet sig, at Jesus var, men en Jesus, som viste sig at være jøde selv. Og det gjorde sådan, at ham her, Jacob Damkani, begyndte at læse i det nye testamente. Og mens han læser det nye testamente, så kan han sige, hold da op, det er en jødisk bog, det her. Det er jo ikke antisemitisk propaganda. Det er faktisk noget, der handler om os. Og på et tidspunkt, mens han læser i det nye testamente, begyndte han at tro på Jesus. Og han ser, at Jesus er Guds søn, og Jesus er hans messias. Og da det sker, så siger Jacob Damkani, der var det som om, at jeg kom hjem. Jeg blev mere jødisk, end jeg var i forvejen. Det var også om, at den jødiske identitet gav mening på en helt ny måde. Altså han så ikke det her med, at
Israel var en forkert vintræ, og så kommer Jesus. Men at Israel havde svigtet, og ved Jesus kom vi tilbage og blev det vintræ, som tanken hele tiden var, at vi skulle være. Ham den anden, Stan Talchin, som er en anden jøde, han siger stort set det samme. Det er to vidt forskellige personer, vidt forskellige historier, næsten det samme vidnesbyrd, næsten det samme fortælling. Hans datter var begyndt at tro på Jesus, og han blev meget frustreret over det. Fordi han tænkte, det er jo de kristne, der har forfulgt os. Det er kristne, der var korsfarer. Det er kristne, der tvang os til at blive kristne i løbet af middelalderen og forfulgte os og ned på os. De ville ikke give os rettigheder i den europæiske verden. Det var kristne, der forfulgte os under 2. verdenskrig. Hvordan i alverden kan min datter finde på at tro på Jesus? Hun har forrådt sit folk. Og så begyndte han at læse i det nye testamente. Og han ser side op og side ned. Det er jødiske skrifter. Og det handler om jøden Jesus. Også han begynder at tro. Han siger nøjagtigt det samme som Jakob Dunkarni. Det var som om jeg kom hjem, da jeg begyndte at tro på Jesus. Pludselig gav det mening, hvad det vil sige at være jøde. Jeg tror, at når Jesus siger, jeg er det sande vintræ, så siger han ikke, og Gud har droppet jer. I er overstået Israel. Nej, jeg tror han siger, nu er det en chance for jer at komme tilbage og leve op til det potentiale, som jeg havde tænkt med jer. Jeg havde oprindeligt planer for jer, Israel, og nu vil jeg fuldføre de planer. Se, nu skal vi se på nogle af de her tekster, som handler om Israel som vintræ. Første, den er fra Jeremias bog, kapitel 2, vers 21, hvor Gud siger sådan om Israel. Jeg havde dog plantet dig som en vinranke, en ægte stikling. Hvordan kunne du da forvandles til et vildskud, en uægte vinstok? Altså, der skete noget med Israel. Der skete noget med vintræet. Det ville ikke bære den frugt, som de skulle. Og derfor griber Gud ind. Derfor gør Gud sådan, at de holder op med at være det her prægtige vintræ. Et andet sted, Esajas bog, kapitel 5. Hvor vi læser de første 7 vers. Det er et tekst, som er skrevet ca. 700 år før Kristus. Jeg vil synge en sang om min ven, min elskede sang om hans vingård. Min ven havde en vingård på en frugtbar skråning. Når det står sådan en frugtbar skråning, det er fordi, at jøderne de havde det med, at når de dyrkede for eksempel vin, så dyrkede de det op ad bjergsiden, og så lavede de sådan nogle hylder på. Det var sådan, de dyrkede det. Så det er det, der betyder en frugtbar skråning. Han gravede den, rensede den for sten og plantede den til med vinstokke. Han byggede et vagttårn i den og udhuggede også en perse. Han ventede, at den ville give vindruer, men den gav vildruer. Og nu, Jerusalems indbyggere, Judas mænd, døm mellem mig og min vingård. Hvad er der mere at gøre ved min vingård, som jeg ikke har gjort? Når jeg ventede, at den ville give vindruer, hvorfor gav den så vildruer? Men nu vil jeg lade jer vide, hvad jeg vil gøre med min vingård. Jeg vil fjerne hegnet om den, så den bliver afgnavet. Nedrive gæret om den, så den bliver trampet ned. Jeg lader den forfalde. Den bliver hverken beskåret eller hakket, så den går til med tørn og tissel. Og jeg forbyder skyerne at give den regn. For herskers herres vingård er Israels hus, og Judas mand er hans yndlingsplante. Han ventede ret, men der kom retsløshed. Han ventede retfærdighed, men der kom nødskrig. De er hans yndlingsplante, ikke også? Og han passede så godt på den, men de bare ikke frugt. Han ventede ret, men der kom retsløshed. Han ventede retfærdighed, men der kom nødskrig. Der var et problem. Israel, jøderne, bar ikke den frugt, de skulle bære. De bar ikke den frugt, de skulle bære. Så når Jesus siger, at han er det sande vintræ, så er det fordi her er muligheden for jøderne at vende tilbage og blive det, som Gud havde tænkt, det skulle være. Gud havde planer med. Vi skal se et andet sted. Salme 80. Salme 80 er en fantastisk salme i Salmernes bog. Det er en salme, som rummer to billeder. Stærke billeder. Det første billede, det er de første 8 vers, hvor Gud Herren bliver beskrevet som en hyrde. En god hyrde. Jeg synes, det er ret fantastisk, fordi Johannes evangeliet, altså det samme evangelium, som vi læste, den tekst, som vi udlægger i dag, Johannes evangeliet læser vi fra før, fra kapitel 15, men i kapitel 10, der siger Jesus om sig selv, jeg er den gode hyrde.
Det er ret enestående. Det kan I prøve at læse, når I kommer hjem. Det, som vi skal læse nu, det er de næste vers, altså fra vers 9 til og med vers 20 fra salme 80. Du rykkede en vinstok op i Egypten og plantede den der, hvor du drev folkeslag bort. Altså baggrunden for det her, det er, at jøderne havde været i landflygtighed. De har været slaver i Egypten i over 400 år. Og så er det, at Gud lader den komme fri af Egyptens greb ud i ørkenen og til sidst til et land, som han lovede den. Det er det, der ligger bag her. Du rykker en vinstok op i Egypten og plantede den, hvor du drev folkeslag bort. Du beredte jorden for den. Den slog rødder og fyldte landet. Bjergene blev skjult af den skygge. Gud sidder træer af dens grene. Den strakte sine ranker til havet og sine skud til floden. Hvorfor har du revet den skære ned, så alle, der går forbi, kan plukke af den? Skovens vildsvin gnaver af den. Markens dyr græsser på den. Herskers Gud, vend tilbage. Se dog ned fra himlen. Tag dig af denne vinstok, det skud, din hånd har plantet. De har brændt det som skarn. Lad den gå til grunde for din trussel. Hold din hånd over manden ved din højre ånd. Og det menneske, du kan styrke, så vil vi ikke vige fra dig. Hold os i live, så vil vi påkalde dit navn. Herre, herskers herre, rejs os igen. Lad dit ansigt lyse, så vi bliver frelst. Her sker der noget meget spændende. For det første ser vi igen billedet med Israel som Guds vintræ. Men, og igen ser vi, hvordan de har svigtet. De rammer ved siden af Guds formål med den. Men vi ser også, at de begynder at ane en udvej. Der er en måde, hvor vi kan komme tilbage og være det vintræ, Gud vil have, vi skulle være. Hold din hånd over manden ved din højre hånd, over det menneske, du gav styrke, så vil vi ikke vige fra dig. Lidt pudsigt vers det her, ikke også? Hvad betyder det? Hvem er den der mand? Hvad er det der menneske? Er det Israel, der bliver talt om, eller hvad handler det om? Nej, det her, det er en messias profeti. Og der, hvor det bliver meget tydeligt, det er, hvis vi går helt ned i den hebraiske tekst. Se, når vi ser det her, så ser vi, at der er det ene sted, står hold din hånd over manden. Der står også på hebraisk, der står manden, ish. Som betyder manden eller mennesket. Så går vi videre til over det menneske. Her kommer det virkelig interessante. For på hebraisk, der står der ikke bare Ish eller Adam, som også betyder menneske. Der står Ben Adam. Ben Adam. Direkte oversat. Menneskes søn. Ben, det betyder søn. Adam, eller Adam, som vi kender som navnet, ikke også? Det betyder menneske. Menneskes søn. Det er det, der ligger i det her vers fra salme 80. Vi kan ikke se det på den danske tekst, men det er det, der står på hebraisk. Hvorfor er det vigtigt? Jo, hvad er Jesu yndlingsbetegnelse om sig selv? Hvad er det begreb, han bruger allermest, når han skal tale om sig selv som Messias? Menneskesønnen. Han taler om sig selv som menneskesønnen. Så det er det, vi skal høre, når vi læser det her fra salme 80. Og det er det håb, som de her jøder har på det her tidspunkt. Hold din hånd over Messias, over manden ved den højre hånd, over menneskesønnen, du gav styrke, så vil vi ikke vige fra dig, ikke også? En gang vil han komme. En gang vil Messias komme, og så vil vi vende tilbage. Så vil vi igen blive det, som du havde tænkt, vi skulle være. Vi skal se skriftet mere. Profeten Ezekiels bog, kapitel 19, fra vers 10, der står sådan her. Din mor var som en vinstok, og det er et billede på Israel, moren her. Din mor var som en vinstok i vingården, plantet, hvor der var vand. Den fik ranker og bar frugt, for der var strømmende vand. Den fik kraftige grene, egnede til herskerstave. Den stamme rakte op mellem skyerne, synlig ved sin højde og sine mange ranker. Altså det er virkelig positivt billede, ikke også? Det er det vintræ, som Gud har plantet. Men i harme blev den rykket op og kastet ud på jorden. Østenvinden fik den til at visne. Dens frugt blev revet af. Dens kraftige grene visnede. Ilden fortærede den. Hvorfor? Fordi de holdt op med at bære frugt. Nu er den plantet i ørkenen.
i det tørre, tørstende land. Ild slog ud fra den stamme og fortærede kviste og frugt. Der blev ingen kraftig gren tilbage, ingen herskerstav. Dette er en dødsklage, og en dødsklage er det blevet. Nu er den plantet i ørkenen, i det tørre, tørstende land. I den sammenhæng, prøv så at se det her vers fra Esajas bog, kapitel 53. Han, og det er en profeti om Jesus, han skød op foran Herren som en spire, som et rådskud af hvad? Den tørre jord. Han skød op foran Herren som en spire, noget der er på vej, som et rådskud, noget der kommer, altså vintræet er hakket ned, der står kun den her stup tilbage, en råd. Og af den rod vokser der noget skud. En rodskud er den tørre jord. En profeti om Jesus, der skulle komme. Så når Jesus siger, at han er det sande vintræ, så er det ikke i modsætning til Israel, at Gud har opgivet Israel. Nej, så er det som et evangelium, et fantastisk godt budskab til Israel. Nu har I en chance for at komme tilbage til mig. Ja, I fejlede. Ja, det lykkedes ikke. I vendte jer til andre guder. Nu er chancen for at blive en del af vintræet igen og leve op til det potentiale, jeg havde tænkt til mig. Hvordan kan I så være det? Jo, hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Det gælder stadigvæk. Men den gren, som bærer frugt, den renser han. Det er sådan det, der ligger i det. Det er det, som Jesus fortsætter med. Det er altså det evangeliske budskab til jøderne. Hvordan skal det så forstås? Hvad betyder det, når der står, hver gren for mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han? Sagt på en anden måde, hvor nervøse skal vi lige blive her? Hvor farligt er det for os? Hvornår bærer vi nok frugt? Og hvad er det for en frugt, jeg skal bære? Skal jeg nu til at kigge efter, er jeg dygtig nok mand? Er jeg en dygtig nok far? Er jeg en dygtig nok til at gå i kirke? Læser jeg nok i Bibelen? Er det de her forskellige ting, jeg skal kigge efter? Eller hvad? Hver gren, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Jeg tror faktisk, det er vigtigt for os at forstå, hvad det er for et billede, Jesus bruger. Det er et billede fra botanikken. Det er et billede fra planteverden, ikke også? Og der tror jeg, at de fleste også godt kan fornemme, selvom jeg ikke har grønne fingre overhovedet, at hvis nu jeg tager og planter et vintræ ud i min have, så kan jeg ikke regne med, at den bærer vintruer dagen efter. Altså sådan vil det typisk ikke være. Faktisk har jeg læst mig frem til, at næste år, altså når der står i et år, så er det slet ikke sikkert, at den stadigvæk bærer frugt. Selvom jeg passer godt på den. Men så hen ad vejen, så begynder forholdene at være til stede, og den har sat rødder, og så begynder den at bære frugt. Det er det, vi skal høre i det her. Prøv at lægge mærke til, hvordan han fortsætter verset her. Altså, det starter med, hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Men så fortsætter han. Og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære mere frugt. Se, på græsk, og det er det, som Nysmænd skriver på. På græsk, der står der også ordet renser. Altså på græsk, ikke det danske ord, vel? Men altså det græske ord for at rense, der står ikke beskære, som man normalt ville skrive, hvis det var, at man skulle rense en gren. Så man skrive beskære grenen, ikke også? Der står simpelthen ordet rense. Altså det, man bruger, når man skal vaske sig. Eller når man var jøde, når man rensede sig med vand, inden man skulle i templet, hvis man var uren. Det handler om at være kosher. Kender måske det begreb fra den jødiske verden, ikke også? At være kosher. Det er det, som det handler om her. Han siger, at hver gren, at den gør han kosher, for at han skal bære mere frugt. Det er det, der ligger i det. Han går altså ud af vintræsbilledet her, og så taler han til de mennesker, som lytter til ham. Og så siger han, I er allerede rene, på grund af de ord, der tales til mig, til jer. I er allerede rene, hvis I bliver i mig. Det her skal vi virkelig forstå. Målet med Jesu lignelse her er faktisk, at de skal bære frugt. Målet er, at de skal bære god frugt.
Men moralen, formaningen i lignelsen, er ikke et eneste sted, så sørg for at bære frugt. Ikke på noget som helst tidspunkt siger Jesus, så bær dig frugt. Nej, hvad siger han? Bliv i mig. Hvis I bliver i mig, så er forholdene til stede. Underforstået, så vil I bære frugt. Ikke også? Målet er, at I skal bære frugt. Men det, I skal det sidde tilbage med, siger Jesus, som et ekko i jeres hoveder, når I har lyttet til min undervisning, det er ikke, så bær dig frugt, så bær dig frugt, så bær dig frugt. Nej, bliv i mig. Bliv i mig. Det er det, vi skal høre. Hvorfor? Jo, fordi en gren, som ikke bliver på vintræet, den falder ned, og den visner. Altså måske ikke er sådan en gren, når den står i fulde flor, og den ser mega lækker ud, så kan den tænke ved sig selv, hold da op, men jeg er god til det her, jeg har faktisk ikke brug for træet, lad mig hoppe af. Og så hopper den af, og hvad sker der? Langsomt hen ad vejen, så visner den ligesom Leilas gren før, ikke også? Og så vil den i hvert fald ikke bære frugt. Skal den så begynde at fokusere på, nu skal jeg bare blive endnu bedre til at bære frugt? Nej, den må på træet igen, hvis det er altså muligt, hvis den ikke var død, for at kunne bære frugt. Ikke også? Så hver gren, der ikke bærer frugt, den falder ned og visner. Og så samler man den sammen, og så smider man i ilden. Hvad betyder det her helt konkret for os? Det, Jesus taler om her, det er, at han siger, hvis nu, at I kommer væk fra mig, så mister vi to relationen. Og det betyder helt konkret, så mister du livet. Det skal forstås rigtigt, for selvfølgelig bliver vi ved med at leve og kan trække vejret og kan være glade her og nu, indtil døden rammer os, ikke også? Men altså, vi mister det evige liv. Vi mister det liv, som han har tænkt for alle mennesker. Og det betyder, at når han engang kommer igen, eller vi dør, så går vi fortabt. Det er det budskab, som ligger i det. Det er meget alvorligt. Men formaningen er ikke, så bær dog frugt. Hvad skal vi så sidde tilbage med? Bliv i mig. Jeg vil lige fortsætte lidt med ud fra det bliv i mig, men inden at vi går mere ud af det, har jeg lige lyst til at komme med en enkelt lille parentes. Og det er, at det her er uden tvivl i første omgang talt til jøder. Altså Jesus har slet ikke tænkt på sådan nogle mennesker som os, hedninger. Altså det er egentlig det begreb, som bliver brugt om os her. Os, der ikke er jøder af fødsel. Det handler slet ikke om os, men umiddelbart. Det handler kun om jøder, for det billede med vintræet oprindeligt var kun til jøder. Så hvorfor skal vi overhovedet tage det her billede til os? Og det er parentesen. Jo, det skal vi, fordi at så Paulus siger fra Romerbrevet kapitel 11, vers 17, og der bruger han så lidt et andet billede, han bruger et oliventræ, men meningen er den samme. Når nogle af grenene er blevet brækket af, og det er altså nogle af jøderne, og du, som er en gren af et vildt oliventræ, altså af hedning, er blevet podet ind blandt grenene, og også får saft af det ægte træs rod. Altså, det som Paulus her siger, måske en lille smule kringlet, men det som ligger i det, det er, at os der hedninger, vi får også lov til at blive podet ind på det sande vintræ og blive en del af Guds Israel. Vi får også lov til at være med i Guds udvalgte folk, hvis vi tror på ham. Det er ret fantastisk og en stor nåde. Nå, det var lige parentesen. Men det samme gælder til os, som også gælder til jøderne dengang. For at vi skal bære frugt, for at vi skal leve op til vores potentiale, for at vi skal være den, som Gud har tænkt, vi skal være, skal vi blive i ham. Blive i Jesus, ligesom grenen må blive på træet, for at blive ved med at være en gren. Hvad vil det så helt konkret sige, så helt konkret for os i dag, hvad betyder det at blive i ham? Jo, han siger faktisk fire ting. Han siger, bliv i mit ord. Det betyder, at vi læser i Bibelen. Det betyder, at vi kommer i kirke, lytter til ordet, der det bliver forkyndt. Det betyder, at vi mediterer over, hvad det betyder at tro på Jesus. Reflekterer over ham. Og så videre. Holder andagt. Bliv i bøn til mig, er nummer to. Hvad betyder det? Hvad er bøn? Nogle gange tænker vi måske, at bøn det er at lige have nogle ord af. Og så slutter vi med amen, så var det en bøn. Det er det også. Men bøn er langt mere end det. Bøn er livet sammen med Gud. Bøn er samvær, som mig og Gud har med hinanden. Bøn kan sagtens være stillhed. Bøn kan også være ord. Bøn er, at jeg og Gud er sammen.
Så lev sammen med mig. Tredje punkt. Bliv i min kærlighed. Det vil sige, husk, hvordan jeg elsker dig. Husk, hvor meget du betyder for mig. Husk, hvor meget jeg vil gøre for dig. Husk, at jeg døde på korset. Hvorfor? For at bringe tilgivelse, renhed, kærlighed ind i dit liv. Og endelig, bliv i mine bud. Det er det fjerde punkt, som Jesus siger, at det handler om. Bliv i mig. Hold mine bud. Nogle gange, så har vi lutheraner ofte med at tale om, når vi taler om kristendom, så siger vi, det handler ikke om gerninger. Det handler ikke om det, vi gør. Det handler om alt det, som Gud gør for os. Og det er der en stor sandhed i. Men ikke det hele. Kristenlivet handler om gerninger. Og vi skal faktisk ikke læse meget i Bibelen, for det går op for mig, at Bibelen, at kristendommen handler rigtig meget om gerninger. Det handler om, at vi skal elske. Det handler om, at vi skal give til dem, der trænger. Det handler om, at vi skal tjene hinanden. Det handler om, at jeg som ægtemand skal være god mod min ægtefælle. Det handler om, at jeg som forælder skal være god forælder. Jeg skal i den grad gøre masse ting. Ikke for at fortjene min plads hos ham, men fordi jeg er en gren på det sande vintræ. Fordi jeg er hos ham. Så jeg skal ikke gøre det som en betaling. Kan jeg se forskellen? Altså, jeg skal ikke gøre det for at gøre mig fortjent til ham, men fordi jeg hører ham til, skal jeg gøre noget, har han planer for mit liv. Når vi så bliver i ham, når vi så er der, når vi er på det sande vintræ, siger Jesus, og nu kommer jeg til at smække sammen her, nu skal lige finde igen, så siger han det her vers fra vers 11 i Johannes evangelie 15. Sådan har jeg talt det til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde blive fuldkommen. Det han bruger her, det ord glæde at blive fuldkommen, det er lidt det, som sker, når man har fået afleveret sit speciale, eller man har afleveret sin, for hvad hedder sådan noget, når man er håndværker, for et svende brev, ja, lige præcis, undskyld, jeg er virkelig ikke håndværker. Men altså, når man er færdig med noget, når det er fuldført, ikke også? Eller når man har, og nu bruger jeg igen et billede, som absolut ikke handler om mig, når man har fuldført et løb, og man når over målstregen, ikke også? Eller man har sat sig noget for, skrevet en sang, og sangen blev lige som jeg havde drømt om. Ah, den der tilfredshed, den der glæde. Ah, yes, hvor er det fedt det her. Det glæder jeg mig til, at I skal opleve sammen med mig, siger Jesus. Og det vil I få lov til at opleve, når jeg er sammen med mig. Derfor, bliv i mig. Bliv i mig. Bliv i mit ord. Bliv i bøn til mig. Bliv i min kærlighed. Bliv i mine bud. Og så venner, nu smider jeg udfordringen over til jer. Hvordan ser det her ud i dit liv? Hvordan skal du tage det her til dig? Hvordan bliver du ved med at være i Jesus? Han gør alt for at være sammen med dig. Gud går rundt, og han renser dig, og han er fuldstændig tæt på dig. Og Jesus er vintræet. At du er fuldstændig tæt på Gud. Og nu inviterer han dig. Kom, hold dig til mit ord. Hvornår bruger du tid på at være sammen med hans ord? Ikke fordi, nu må jeg hellere se og få læst i Bibelen, ellers går det helt galt. Men fordi her får han lov til at tale til dig. Her får han lov til at være sammen med dig. Tale sin sandhed ind i dit liv. Hvornår beder du til ham? Det betyder ikke, hvornår sætter du tid af til at folde dine fingre og bede nogle bestemte bønner. Det er en del af det. Men deler du dit liv med Gud? Når du er på vej til arbejde, deler du det med Gud? Og når du kommer til at sige et eller andet til dine børn, som du bare fortryder, deler du det med Gud? Lev dit liv sammen med Gud. Bliv min kærlighed. Hvordan bliver du i det her? Husk at fortælle dig selv, hvad Gud fortæller dig. Mind dig om, hvad han siger til dig. Og hvad siger han til dig, når du tror på ham? Han siger, min øjesten, jeg elsker dig. Du betyder så meget for mig. Og når du fejler, så er det forkert, det du gør. Men vend tilbage til mig, og jeg vil tilgive dig. Bliv i min kærlighed. Og det sidste, bliv mine bud. Og Jesus siger, hans bud er ikke tunge. Det betyder, at selvfølgelig bliver budene tunge, hvis vi går og tænker på, jeg må hellere se, at jeg gør, som Gud siger, ellers går det helt galt for mig. Så bliver det tunge bud.
Ikke også? Men når han siger, at min bud ikke er tunge, så mener han, I er frie. I er frie. Brug jeres frihed til at tjene mennesker omkring jer. Brug jeres frihed til at lovprise mig. Det er det, der ligger i det. Ikke også? Hvordan kan du holde hans bud? Hvordan kan du få lov til at dele ud af dine penge til mennesker, som har brug for det? Mennesker, som har det sværere kår, end du har. Vi har været så heldige her i kirken, at der er en fond, der synes, at vi har brug for nogle ekstra penge til at lønne mere personale. Det er da helt fantastisk, ikke også? Hvordan kan vi være med til at glæde andre? Eller med dine talenter? Hvordan kan du bruge dine talenter til glæde for andre? Eller din tid? Hvordan kan du være med til at blive ham ved at blive hans bud? Det er den udfordring, jeg kunne godt tænke mig, at vi sidder tilbage med. Og det er måske forskelligt. Måske er der en af jer, eller måske er der nogen af jer, som har mest brug for at høre en af de ting. Så husk det og overvej det. Tag det med. I hvert fald, lad det her ekko blive i jeres hoved. Ikke, så bør der frugt. Men bliv i mig. Lad os bede sammen. Kære far i himlen, tak fordi, at du sendte Jesus ind i vores verden. For at bygge bro ind i din verden. Tak fordi, at han er det sande vintræ, når vi er på ham, så er vi et med dig. Så er vi der, hvor vi bør være. Så har vi fuld grund til glæde. Og så har vi et håb om, en dag, når du kommer igen, så får vi lov til at leve evigt sammen med dig. Tak for din frelse. Tak for din tilgivelse. Tak for din nåde. Amen. Lad os så rejse os, og med apostlen tilønske en anden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.